Jeg står her med Søren Møller Rode efter to fantastiske fejlfri ridt her i Nations Cup. Og så kommer spørgsmålet, hvordan har man det så nu? Fedt. Der er ikke så meget andet at sige. Det er jo fuldstændig fantastisk. Det er sådan en oplevelse. Det er jo derfor, man slider til hverdag og knokler, og selvom der altid er modvind, noget af det her, det er jo bare mega fedt. Så. Det er ikke din debut på Nations Cup hold, men din debut på Nations Cup hold på dansk jord. Er det specielt? Ja, vanvittigt. Altså, det er jo nok det største sted, man kan komme til at ud i Nations Cup, så jeg synes jo, at kunne komme til at vise der hjemme publikum og få en god placering. Nu pludselig fingre for Thomas Wallin og Thomas Sandgaard. Kunne de lige gå ind og redde 0, så det er godt nok for dig. Så jo, det er mega fedt. Vi krydser fingre for dine kollegaer. Ja. Tak for det, så tillykke.